Hej, velkommen til Sproglykke. Jeg har et lille trick, som du måske kan bruge. Jeg påstår her på Sproglykke, at sproget skaber det benævner, og det vil sige, at når vi arbejder med visualiseringskraften, for eksempel fra eliteidrætten, det vil sige hele tiden i vores bevidsthed og i vores hjerner, forestiller os, og altså før vi gør noget, sætter ord på det vi gør, og hvor langt vi gør det, og hvor meget vi gør det, ja, så kommer vi faktisk til, at når vi så skal gøre det i virkeligheden, at kunne det meget bedre. En meget lille øvelse, som jeg tit laver med mine studerende, men som alligevel har en ret stor kraft, den kan du måske lave, hvis du for eksempel i dag eller i morgen skal noget, hvor du tænker, jeg mangler lige de sidste 10%. Du står op, og hvis du står i nærheden af nogen og i en stor gruppe, så sørg lige for, at der er lidt plads imellem jer. Du tager den ene arm, det er ligegyldigt hvilken en af den er, og så peger du sådan ligesom direkte ud foran næsen. Og formålet med den her øvelse er, at du sådan set bare skal strække armen bag dig. Du må ikke vride hoften, du må ikke vride andre steder, du skal bare strække armen, det vil sige skulderledet, så langt tilbage, som du kan. Sige herfra, og så stræk den tilbage. Når du nu ligesom er kommet over, min arm er ikke så smidelig i øjeblikket, hertil kan jeg komme, så noterer du lige på palmebaggrunden, hvor langt er jeg egentlig kommet. Godt. Så får du armen tilbage. Så lukker du dine øjne. Og så går du sådan set samme tur. Det vil sige, at du forestiller dig nu inde i hovedet med lukkede øjne, at du gør det samme igen. Jeg stiller min arm foran min næse. Jeg begynder at vandre. Jeg kommer forbi. Og så forestiller du dig og fortæller du dig alle de ting, du ligesom kommer igennem på din rejse. Og når du så kommer hen til det punkt, som du kunne få armen til lige før, jamen så lader du din arm gå videre. Du er inde i hovedet, du har lukket øjne, og du lader din arm gå videre. På et eller andet tidspunkt, så har man måske lyst til ikke at vride sin arm så meget mere, så åbner man øjnene igen. Alle gode gange 3, som i de gode eventyr, så tager du nu din arm frem igen foran næsen, og rent fysisk, så laver du bevægelsen igen. Ja, så kunne du jo eventuelt skrive i min tråd her, hvad det gør for dig. Men jeg ved i hvert fald, at alle de mange studerende, jeg har gjort det med, når de har lavet den her øvelse, så bliver de en lille smule ydmyge omkring begrænsningen. Hvor er det egentlig, den sidder? Sidder den ude? Sidder den inde? Og hvordan kan vi arbejde med det? Sproget skaber det benævner. Ha' en fantastisk god dag.